Hej og velkommen til dagens event. Vi har fornøjelse i dag af Green Mobility og omkring deres kapitalforhøjelse eller du kan sige rights issue. Det er jo med fortegning, og derfor har vi holdt en del events nu, og vi fortsætter også med at gøre det. Og du er Euroinvestor i dag for ligesom at prøve at forklare, at der er mange aktionærer, som har måske været igennem det her i en aktie, men der er også nogen, der ikke har prøvet at være det igennem i en aktie. Ikke? Det her med, at man giver de eksisterende aktionærer en mulighed for at tegne ind på forhånd og deltage med en rabat i forhold til den eksisterende kurs, og man får nogle retter til at gøre det med. Og det er kompliceret, og det vil vi prøve i dag at gøre så lidt kompliceret som overhovedet muligt, og måske prøve at gøre det. Og det vil jeg have Anders til at hjælpe mig med at prøve. Så det er en af målene med dagens event. Det andet mål er selvfølgelig at prøve at forklare bevæggrunden bag ved, hvorfor at Green Mobility er ude og hente kapital. Som altid, stil gerne spørgsmål nede i højre hjørne. Jeg ser, om det passer ind, ellers så skal vi nok få samlet op på det sidste. Men Anders, jeg håber ikke, jeg har lovet for meget om, hvad du skal nu lave på dagens event. Godt, forventningerne. Tak, Michael. Og velkommen til alle sammen. Og det er helt rigtigt. Vi vil rigtig gerne forsøge at egentlig give så godt et billede af både vores ambitioner med det her, men selvfølgelig også den tekniske del, fordi for mange af foretegningsemission, det er ikke noget, man støder på sådan hver dag, eller ofte, når man er investor. Så det vil vi selvfølgelig gerne prøve at guide lidt på strukturen omkring det. En af de måder, i øvrigt helt generelt, man kan følge med i, hvad der sker i Green Mobility, det er, at vi har nogle forskellige maillister, hvor man kan vælge at tilmelde sig. En af dem er vores selskabsmeddelelser, hvor man har mulighed for at sikre, at man får meddelelserne på samme måde eller på samme tidspunkt, som de sendes ud gennem børsen. Det kan man gøre på vores investorside greenm.dk, både under det, der hedder selskabsmeddelelser. Der er sådan en fin lille knap, hvor man kan tilmelde sig. Der er også mulighed for at tilmelde sig et lidt mere generelt nyhedsbrev for investorer. Men det er en ren servicemeddelelse, så det er selvfølgelig frit tilgængeligt for alle. Inden vi kommer ind i den tekniske del, synes jeg, det er nok så væsentligt lige at kigge lidt på hvor vi er i dag. Lidt status på Green Mobility. Siden 2016 er der sket rigtig, rigtig meget. Hvis vi bare kigger på sidste år, der på mange måder for alle var præget af COVID, der lykkedes det os faktisk at åbne en del nye byer, og vi sluttede året med at rykke op til hovedmarkedet, og har egentlig fortsat de gode takter rigtig fint i løbet af 2021. Vi er i dag aktive i 5 lande, så ud over Danmark, altså så er Sverige, Finland, Belgien og Tyskland. Og vi driver samlet vores carsharing i 8 byer, og så nogle helt små byer også nede i Sydtyskland. Samlet set en flåde på lige under 1000 elbiler i dag. Og nu står der godt nok 134.000 kunder, men vi har også passeret 140.000 siden vi lavede den her præsentation i forbindelse med Q2. Og hvis vi lige bliver i det spor, så er måske nok så væsentligt lige at highlight nogle af de ting, som jeg også præsenterede i forbindelse med vores halvårsregnskab, hvor vi egentlig selv er super stolte af en all-time high performance, altså det vil sige både på vores samlede omsætning i gruppen, men også på tværs af alle vores markeder. Der er en klar vækst alle steder. Vi har selvfølgelig nogle steder, hvor man stadig har lidt restriktioner for covid, men særligt i Danmark har der altså været stor vækst ind i faktisk både Q1, men særdeles også Q2. Det er også lidt til, at vi i København har kunne gå ud og optere på en EBIT-grad, en overskudsgrad på 17%, og København har været ramt ved profitniveauet sidste år i august, men nu er altså op på et markant højere niveau. Det kommer også lidt tilbage til. Så lancerede vi i løbet af andet kvartal også vores 8. by i form af Bruxelles, og det vil sige, at vi har nu 3 byer i Belgien. Et marked, som vi egentlig har nogle ret pæne forventninger til, men også et land, som måske af alle vores lande har været mest påvirket af nedlukninger for corona. Så de er lidt bagud, men samlet set er der stadig rigtig gode trends dernede fra. Vi gennemførte lige i slutningen af Q2, gennemførte vi også en række kostreduktioner i både her på vores kontor, men også i vores drift. Og det er selvfølgelig noget, der har effekt sådan løbende, men man vil have fuld effekt for Q2, Q4. Det var også det, der medførte, at vi
Nu har samtidig sendt en justering til vores guidance ud, hvor vi har lavet en marginal nedjustering af vores omsætning, som egentlig hovedsageligt skyldes forsinkelser på grund af covid. Altså vi har måttet skubbe nogle af de lanceringer, vi forventer til at ligge senere på året, og det har selvfølgelig en omkostningseffekt, en afsætningseffekt. Sidst men ikke mindst, så overtog vi en tysk carsharing-forretning nede i Sydtyskland i Baden-Württemberg i form af Twist Mobility. Lige efter Q2, altså i 1. juli. Tallene vil jeg næsten lade tale for os selv. Der er også mulighed for at dykke dybere ned i vores halvårsregnskab via vores investorsite. Så det går ikke så dybt ind i. Det vi selvfølgelig kigger ind i, når vi kigger på både vores foretagningsemission, men også sådan lidt større perspektiv for Green Mobility, det er vores 2025 aspirationer, altså det vi sigter vores forretning efter. Vi har en klar ambition om at være en europæisk leder inden for carsharing, inden for elektrisk carsharing, det er nok så væsentligt. Og nogle af de klare mål, vi har sat os, det er at være i 35 byer i 2025 og have over 10.000 elbiler. Begge de to vil være en klart nummer et i Europa, hvis vi kigger på markedet i dag, og derfor også en ret håndgribelig. Ser på byerne, så er der jo, som jeg nævnte før, så er der 8 byer i dag, det vil sige, at vi mangler stadig at lave 27 byer. Og det er sådan helt åbenlyst også en af grundene til, at vi rejser kapital. Som det også fremgår her, så er en del af den vækst, der skal komme fremover, i høj grad for vores ekspansion, jamen den er vi nødt til at finansiere på en eller anden måde. Vi kan ikke gøre det hurtigt nok ved organisk vækst, altså selvom København er profitabel nu, og vi forventer, at Aarhus bliver det inden årets udgang, jamen så er det altså ikke nok til, at vi kan ekspandere forretningen hurtigt nok. Og i og med, at vi tror på, at der er altså en vis time to market, en window of opportunity, hvis man bruger det ord, så handler det om, at vi ret hurtigt kommer ud og får etableret os på de her markeder. Og det vil samtidig kan vise, at de byer, vi er i gang i, dem kan vi altså skabe, dem kan vi gøre profitable inden for en periode på en to, måske tre år, så mener vi, at der er grundlag nok for, at vi kan sætte yderligere turbo og vækst på forretningen. Noget af det, vi er baseret på, og også det, som ligesom, hvorfor vi bruger København også meget som eksempel, er, at når vi kigger frem til 2025, når vi har en fuld indfaset byer og modne byer, jamen, så skal en omsætning per bil per måned skal ligge på 10.000 kroner i en modnet by. Det er København et rigtig godt eksempel på. Nu er der godt nok nogle tal her fra maj, men vi har også opgjort for juni, hvor det er 9.500, altså, så København er faktisk på det niveau, hvor den skal være nu. Den har en EBIT-grad på 17%, vi har en aspiration, der skal være 20%, det skal vi nok nå op på, men det er ligesom meget for at sige, det er altså det niveau, vi performer i forretningen, så nu handler det om at få det her skaleret ud til mange flere byer. Og det er selvfølgelig en af de helt fundamentale ting til, hvorfor er det, vi sætter gang i den her foretagningsemission. Det er selvfølgelig at fortsætte væksten, bygge nye byer op, baseret på de resultater, der nu er skabt, den forretning af hele den platform, vi har bygget, som er meget skalerbar og kan nemt replikeres til flere byer. Vi skal selvfølgelig også stadig vækste i det eksisterende, det siger sig selv, der står vi ikke stille, og vi går meget gerne forbi det her mål op til 10.000, også i København, så alle byer skal udvikles hele tiden. Men det handler altså om at skabe den vækst på tværs af Europa. Så den finansiering, vi henter nu, jamen, den er i henhold til vores plan, og hvis jeg lige går ind tilbage, så har vi også, som en del af det her sagt, at vi forventer frem mod 2025, at skulle rejse op mod en milliard til at finansiere den her udvikling. Det går, at det ikke bliver en milliard. Forhåbentlig kan vi gøre det bedre nu, men det er lige så meget for at sætte nogle forventninger. Samtidig er det også vigtigt at sige, at den her milliard behøver ikke nødvendigvis være egenkapital. Det behøver ikke være kapitalrejsning alt sammen. Det kan sagtens være andre finansieringskilder. Det vil sige, det er det, der skal til. Og i og med, at vi nu sætter gang i den her, vi har gang i den her foretagningsemission, så har vi taget et væsentligt skridt i retning mod finansiering af den her, den større plan. Det er samtidig også vigtigt for os at skabe en, det jeg kalder en længere finansiel run rate, altså at vi får ro til at arbejde med forretningen i et lidt længere stykke tid. Vi har rejst lidt mindre rundt og tidligere, hvor vi gerne vil vise nogle hurtige resultater. Nu er det vigtigt, at vi får snuden i sporet og kan få udviklet både nogle nye byer, men selvfølgelig også de eksisterende byer. Og derfor er det også vores forventning, at den kapital, vi rejser nu, altså den rækker fint ind til 2023. Hvor langt vi kan nå ind i 2023, det er nok for tidligt at sige,
Fordi det har lige så meget noget at gøre med, hvor mange muligheder opstår der. Altså, der er jo en logisk forskel på, om vi åbner 4 byer næste år, eller vi åbner 8 byer næste år. Det har selvfølgelig en påvirkning på, hvor lang er den her run rate. Og der sker tilpas meget positivt, skal sige, i mobility, der gør, at vi skal også være klar til at rykke på de muligheder, der opstår rundt omkring. Så derfor har vi ikke sat et specifikt tidspunkt, men bare at sige, at det her det er altså noget, der skaber tilpas ro til vi kan eksekvere på vores planer. Så har vi valgt en foretegningsemission, som det er jo alternativ til det, vi har gjort før, hvor vi egentlig bare har lavet rettede emissioner mod vores eksisterende eller nye investorer. Nu har vi valgt at involvere alle vores aktionærer, og det er ligesom meget for at give alle mulighed for at deltage og undgå, at man eventuelt bliver udvandet. Og det er klart, det bliver lidt mere teknisk, og som jeg sagde, så har jeg også talt lidt med Euroinvestor i dag om det, hvordan man kan arbejde med at gøre det her mindre teknisk. Men det er lidt teknisk, og det vil jeg forsøge at gå igennem i de næste par slides. Når vi nu, skal jeg lige have noget her. Når vi kigger på den kapital, vi rejser, så har vi sagt, at vi forventer, at den her kapitalrejse, den vil medføre, at vi rejser 147 millioner. Vi har også sat en forventning på, hvad pengene skal bruges til. Det er klart, at det ligger lidt i nogle niveauer, fordi der er ting, der kan bevæge sig undervejs. Men så er det vigtigt at sige, at hovedparten af den her kapital, den skal altså gå til at lave nye byer for. Der er stadig at finansiere de byer, som endnu ikke er profitable, men er godt på vej til det. Så det har også en effekt. Så laver vi fortsat udvikling. Det er en helt naturlig ting, vi kan på ingen måde stå stille. Det er både vores platform, det er services, produkter osv. Så er der også det, der hedder partial payment on new EVs, og det er meget markedsbestemt, men nogle steder er der sat et behov for også at lægge en eller anden form for upfront payment eller betaling på de biler, vi køber. Og det svinger lidt, og det gør det, fordi det er meget markedsbestemt. Og det, der er altså modpolen, det er, at der er mange markeder, som stadig giver store tilskud til elbiler. Og så længe der er tilskud, så skal vi sådan set ikke komme med nogen upfront betaling. Så det er også en forventning om, at der kan ske nogle ændringer på de her tilskud rundt omkring. Og så slutlig, jamen, så kan der opstå muligheder rundt omkring, så vi også skal kunne reagere på. Altså, før vi lige går til de mere tekniske detaljer, der er jo et spørgsmål her, og det er jo et meget godt spørgsmål, for det hører jo selvfølgelig ind til jeres forretningsmodel. Altså, du ved, der er jo en del konkurrenter i det her carsharing marked der, ikke? Hvordan skiller jeres forretningsmodel jer ud? Altså, hvordan vil I prøve at sørge for at I bliver den største, altså med 10.000 elbiler, altså du ved, sådan tankerne en bagved, hvis man ligesom sådan helt skal flyve op i helikopteren og sige, her skiller vi os ud, og dermed tror vi sådan set, at du ved, at folk vil lære os at kende og bruge os frem for nogle andre. Jamen det er rigtigt, altså der er bestemt, vi har bestemt en række konkurrenter rundt omkring Europa. Jeg tror også, det er vigtigt at sige, at vi har ikke en forventning, at vi bliver den eneste, men vi har selvfølgelig en klar ambition, at vi gerne vil være markedsleder på det her. Men en af de ting, der er flere ting, der er afgørende. Den ene, det er, at vi er en ren elbilsforretning, og det kan virke åbenlyst, men for rigtig mange byer, så er der altså et krav i dag. Vi har nogle konkurrenter, der også kører ren elbiler, men største parten i Europa kører faktisk enten med blandede floder eller stadig med traditionelle biler. Og så kan man selvfølgelig sige, at det kan man jo bare skifte. Ja, men så enkelt er det altså heller ikke. Der er også en ændring i hele processerne bagved at drive den ene type bil ind til den anden type bil. Jeg er ikke naiv. Det kan en konkurrent også godt lære, men der har vi altså foran rent tidsmæssigt. Så ved vi, at vi er hamrende dygtige til at drive vores operation. Og det er altså noget med, hvad er det for et kostniveau, vi har i vores forretning. Der er vi bedre end i hvert fald de store konkurrenter og dem, vi har indsigt i. Og så kan man tilføje en ting mere og sige, at vi er altså en af de få Europa, som driver carsharing på tværs af landegrænser, hvis vi lige ser bort fra Europas største share now. Så er langt de fleste konkurrenter, de er nationalt orienteret. Der har vi altså allerede nu bevist, at vi kan krydse grænser, og det skaber en kompleksitet i forretningen også. Altså vi er altså klar til at tage flere markeder på den platform, vi har bygget. Yes. Jamen, vi går videre og kigger lidt mere ind i, man kan sige, i nogle af detaljerne omkring foretegningsemissionen her.
Og alle de her ting fremgår selvfølgelig også af det prospekt, der er offentliggjort og ligger på vores hjemmeside. Men vi udsteder lige under 1,5 millioner nye aktier, og det svarer til en 50% forøgelse af vores aktiekapital, eller aktier, som jeg vil sige. Og vi udsteder dem til en pris per aktie på 100 kroner. Der er, og så helt åbenlyst, som man siger, så kan man regne på det her, der er et bruttoproveny på 147 millioner, og så har vi en forventning om, at vi står med nettoproveny på omkring 141 millioner, når vi har betalt de omkostninger, der nogle gange følger med i at lave sådan en proces her. Der er foretegningsret for alle aktionærer. Det er også vigtigt at sige, at vi har ikke forskellige aktieklasser, eller der er ikke nogen, der har nogle særlige rettigheder. Alle aktionærer har samme rettigheder og har dermed foretegningsret. Som vi var inde på før, så er der altså også nogle muligheder for dem, der ikke er aktionærer, at de faktisk kan komme ind og time. Det kommer vi lige tilbage på. For dem, der er aktionærer, for den måde emissionen kører, jamen, så er der det, der hedder et tegningsforhold på 2-1. Det betyder, at alle aktionærer får tildelt et antal tegningsretter svarende til det antal aktier, man i dag har. For at tegne nye aktier, skal man bruge 2 tegningsretter for at tegne 1 ny aktie. Og det kan man sige, det svarer lidt til, at vi laver præcis den her 50% forøgelse af vores aktier. Så halvt så mange nye aktier, som vi har i forvejen, det vil sige 2 tegningsretter bliver til 1 ny aktie. Jeg ved ikke, om vi lige skal stoppe op der, så bare helt basalt her, Anders. En tegningsret, det er et papir, der ligger inde i dit handelsdepot. Jeg ved. Lige præcis. Det er altså en tegningsret, det er jo sådan en rettighed, man får som aktionær. Og man siger, hvor kommer de fra? De kommer rigtigt. Ultimativt kommer de selvfølgelig fra os, men de distribuerer via VP, altså det gamle værdipapircentralen, og så kommer det ud. De kan se, hvem der er depoter, eller der er aktier i depot i Green Mobility. Og så bliver de her rettigheder distribueret ud igennem ens banker. Og så er det faktisk banken, der sender et brev, det vil typisk komme i e-boks, om at man har fået tildelt de her tegningsretter. Man vil også samtidig kunne se dem i sit depot, der vil det stå som Green Mobility T-retter. Og det er altså de her tegningsretter, der vil man sige, at de kommer ind til 0 kroner, det er fordi man får dem gratis. Så handler det om, at man skal eksekvere på dem. Det kommer vi lidt mere detaljer på. Lidt mere tilbage på. Så er det en anden væsentlig ting. Det er, at det er en foretegningsmod, der er fuldt garanteret. Det vil sige, at vi har nogle garantistillere, som egentlig er klar til at tegne de aktier, som eksisterende aktionærer eventuelt ikke vælger at tegne. Men altså først så er det eksisterende aktionærer, og derefter kommer garantistilleren ind. Garantistilleren består både af eksisterende aktionærer, såsom Arbejdernes Landsbank, Akademikerpension, LD, altså Lønmodtagernes Dyrtidsfond. de har givet tegningstilsavn, det vil sige, at de har underskrevet på forhånd, at de vil tegne på rater for de aktier, de allerede ejer. Så har de faktisk alle tre også oveni givet tilsavn om at stille garanti ud over det, de ejer. Det har BankInvest også. BankInvest har stillet en garanti på op til 75 millioner aktier, for 75 millioner kroner aktier, de vil tegne. De enkelte beløb og forhold mellem dem fremgår også af vores prospekt, så det er frit tilgængeligt. For os har det været vigtigt at sikre en garantistillelse for at være helt sikre på, at vi har den her arbejdskapital. Det har været lige så vigtigt for os, at vi kan gå ind i det her velvidende, at der er den finansiering, vi har brug for. Og så må vi sige, at vi har oplevet en meget stærk support fra både eksisterende aktionærer, men selvfølgelig også sådan en ny investor som BankInvest, der stiller op og garanterer for op til halvdelen af emissionen. Det er et ret pænt beløb, og det er vi selvfølgelig super stolte af. Og hvis man ligesom bare skal helt skære det ind til benet, det betyder, at I er helt sikre på at få pengene. Enten så kommer de fra de eksisterende aktionærer, eller så kommer de ved, at de ikke bruger deres ret eller deres mulighed, og så er der andre, der går ind og tegner på deres vegne. Lige præcis. Det er jo sådan en pudsig størrelse, fordi jeg kender resultatet. Jeg ved, hvor mange penge vi får ind, og det kommer ikke til at ændre sig. Jeg ved ikke nødvendigvis, hvordan de fordeler sig nu, og det er jo, det ved vi først på sidste dagen i processen her. Men du har helt ret, altså vi er garanteret.
Og så er der en, der spørger, er det rigtigt forstået, at dem, som så stiller den her garanti, de får også en præmie for at gøre det? Ja, det er helt almindeligt, at en garantistiller får et fee for at stille en facilitet til rådighed. De skal jo reelt set stå klar med pengene. Som hvis vi tager bankemillion, de skal stå klar med 75 millioner, hvis der bliver brug for det. Men de ved ikke, det er lidt det samme, som, det er næsten det samme, som hvis man går ned i banken og skal låne den. Altså, det har et fee. Ja. Og så er der lidt her, men den kommer vi lidt ind på, hvornår man skal eje aktierne for at have foretegningsretten. Lige præcis. Det kommer faktisk til lige præcis her. For at modtage tegningsretter, så skal man have ejet GreenMobility-aktier den 6. september, det var sidste mandag, klokken 5 dansk tid. Det vil sige, at alle dem, der ejer aktier der, de har automatisk fået tildelt tegningsretter. Og som nævnt før, så kommer det via ens egen bank, eller hvis man har depot andre steder, så der, det kan være pension eller noget lignende. Og som udgangspunkt bør alle have fået en avisering via e-boks, men der kan selvfølgelig være andre forhold, der gør, at jeg kan altid kunne opfordre til, at man lige holder øje med sit depot selvfølgelig. Men de skal altså være der. Og det gør selvfølgelig, at man har fået et antal tegningsretter tildelt, baseret på det, man nu har i forvejen. Og der har man så mulighed for at tegne en ny aktie af 100 kroner stykket. Og det er klart, at som aktionær kan man jo vælge forskellige ting. Der er ikke nogen, der siger, at man skal gøre det her. Det er et tilbud, så man har nogle valg. Jeg har prøvet en af at stille det meget simpelt op her og sagt, at du kan vælge at udnytte dine tegningsretter. Og hvis vi egentlig hopper over til den boks, der er over i højre side, eller et lille eksempel, at sige, hvis man ejer 10 GreenMobility-aktier, altså sidste mandag, så vil man også tilsvarende modtage 10 foretegningsretter, og det gør en i stand til at tegne 5 nye aktier af 100 kroner stykket. Det vil sige, så har man en omkostning på 500 kroner for at få 5 nye aktier. Det er egentlig, hvor man, det er det punkt, der hedder, at man exerciser, altså man udnytter sin ret. Så kan man også vælge at sige, jamen det ønsker jeg ikke at deltage i, men de her tegningsretter har altså en værdi, så man kan vælge at sælge dem på børsen. Der er en midlertidig børstikker, børssymbol for de her tegningsretter, som hedder GreenM, mellemrum T. Og der kan man altså sælge dem gennem sin bank. Man kan bede banken om at gøre det, man kan faktisk også selv gøre det, lidt afhængig af, hvad det er for en handelsplatform, man nu har. Så er der selvfølgelig en tredje mulighed, det er, at man gør ingenting. Så er det vigtigt at sige, så mister man de rettigheder, man har, og også den upside, der er. Og der er det måske også vigtigt at sige, at de fleste banker, de vil som udgangspunkt tvangssælge dem her på sidste dagen, eller en af de sidste dage, for at beskytte en som kontoholder. Men det er ikke alle banker, der gør det, så jeg vil absolut anbefale, at man både læser det brev, man har modtaget fra banken, og også vælger at tage et aktivt valg og gøre noget. Men uanset hvad man gør, og det tror jeg også, det har ingen indflydelse på de aktier, man ejer forvejen. Altså, så dem har man, hvis vi tager eksempel før de 10 aktier, man havde i forrige uge, dem har man stadig. Så er der jo selvfølgelig også den mulighed, at man siger, jamen super fedt, jeg kan godt se en upside, det her, jeg vil gerne købe endnu flere. Så kan man gå ud og købe tegningsretter i markedet, lige så vel som man kunne sælge dem før, så kan man altså også købe dem. Og i den her tegningsperiode, der kører i øjeblikket, der har man mulighed for at tegne, og det gør man i det tilfælde så før de her garantistillere kommer ind, for de kommer først til sidst i forløbet. Så hvis man gerne vil have flere aktier af 100 kroner, så skal man simpelthen bare købe dobbelt så mange tegningsretter, så kan man få lov at tegne flere aktier. Og det er så, lidt svaret her på, hvis man ikke har eget aktier, man kan købe GreenMobility-aktier, men folk har måske lidt svært ved det her begreb T-retter, men det er principielt bare et papir, der bliver handlet ud. Sandsynligvis, hvis du gik ind i dit handelssystem og søgte på GreenMobility, så kom der to ticker op nu. En, der hedder noget med en T-ret og den oprindelige aktie. Og den ene, den koster noget mindre end den oprindelige aktie, som er T-retten, som man skal give de her 100 kroner for. Og den kan man så vælge at købe, faktisk, og så vælge at tegne på, og det er det, der er lidt system. Og så er der en lille besvindelighed, som mange måske glemmer, og det er, at nogen handler for deres egne pensionspenge. Hvis det er sådan, så kan man som regel ikke få lov til at købe T-retter på sin pensionspenge. Det svinger lidt fra depot til pensionsdepot til pensionsdepot. Jeg har talt med flere, som har kæmpet lidt med det. Men der er nogle pensionsdepoter, hvor man ikke kan. Det er bare lige for, at vi ikke får sendt de her, du ved, 20. Og det skyldes, at en T-ret faktisk er et finansielt instrument. Nogen tolker det sådan, andre gør ikke.
Men det er bare lige, hvis man har prøvet at gøre det på et pensionsdepot, så er det ikke nødvendigvis Anders' skyld. Så er det en bank, der har taget en beslutning om, at på pensioner må du ikke købe en T-ret og tegne på. Så der er lige det her lille, ja, endnu sværere. Men, du må godt sælge dem ud af dit pensionsdepot. Må du meget gerne, ja. Det bliver gjort lidt mere komplekst. Det beklager jeg selvfølgelig, at vi har, hvis vi gør det mere komplekst for nogen, på grund af, hvordan man nu ejer sine aktier. Det er ikke noget, jeg styrer, som du er forventelig at skyde ind, Michael. Men det er også væsentligt, at måske lige at sætte fokus på den, så jeg prøver at beskrive over under boksen i højre side. Der er jo også nogen, som ikke ejer aktier. Og altså, hvis man ikke har noget at købe aktier før eller senest den 6., men stadig gerne vil have mulighed for det, så kan man jo gå ind og købe de her tegningsretter, altså, og dermed blive ny aktionær. Der skal man bare stadig, man skal huske på et par ting. Man skal huske på, dels er det T-retten, som du var inde på før, det er altså den her Green MT, at man skal bruge to tegningsretter for at tegne en ny aktie. Det er en væsentlig detalje. Og så skal man også være klar over, at der er altså en periode, hvor handel med tegningsretter slutter, det er den 20. september. Vi kommer lidt tilbage til timing også om lidt, men der er altså lige nogle ting, man skal være opmærksom på. Og så selvfølgelig have styr over det her med, at man har købt en ret til at tegne en aktie, det vil sige, at man skal ud aktivt og gøre noget, man skal ud og lægge 100 kroner for at få aktien sammen med to T-retter, hvis man vil gå ind og handle det på den måde. Og de fleste banksystemer og handelssystemer er sådan sat op, at der kan man eksekvere det inde i banken, men du har helt ret, det skal gøres. Altså det her med at købe tegningsretterne, så sker det ikke automatisk. Man skal stadig, det vil sige, nu vil jeg gerne indlyse dem her til at købe en aktie. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal tage spørgsmål her, før du går til deadline. Hvorfor koster T-retten 20% billigere end den normale aktie? Det vil sige, hvis du så køber to T-retter og lægger 100 kroner til, så vil man kunne gøre det billigere end Green Mobility-aktien, den handler til i dag. Det klare svar er ja. Jeg er enig i udregningen. Det er korrekt. Udregningen er helt korrekt. Svaret på, hvorfor det sker. Anders, jeg venter lidt her, fordi det sker næsten i alle foretegningsemissioner. Så jeg vil jo sige, at... Der er en difference mellem de to, man kunne sådan let sagt sige, at der er også, du skal gøre lidt mere for at få den, skal vi sige, den billige løsning. Der skal man altså ind og lave de her steps, som vi lige sad og snakkede om. Om vi så skal kalde det en honorering af det, men der er nogle procesgange, man skal håndtere og lige skal have tungen lige i munden. Og det gør, at det er meget almindeligt i foretegningsemissioner, der er den her, nu bliver der godt nok skrevet 20% her, det svinger lidt nogle gange, det er 10-15-20%, men der kan det ikke svinge lidt fra dag til dag. Så der er ikke noget unormalt i det, at den er, at den er billigere. Tværtimod vil jeg undre mig, hvis det var omvendt. Altså hvis man skal prøve at forklare det, så er der lidt likviditetsmæssige fordele, at den her aktie handler, og det gør de andre ikke, altså du har ikke en Green Mobility-aktie, men nej, de to ting burde handle tættere på hinanden, det er korrekt. Og så er der det næste spørgsmål, betyder det så, at aktien falder ned, når det to T-retter koster plus en kurs den sidste dag? Det er vel heller ikke. Det er der heller ikke et rigtigt svar på, for det er lige så vel være, at det er den anden, der stiger op til den nuværende aktiekurs, og det der er den rigtige. Det er det, der gør det så svært, at man simpelthen ikke kan gå ud og lave en matematisk formel her. Ja, jeg vil jo helst ikke, eller jeg må ikke udtale mig om, hvad jeg forventer af vores kurs, så jeg vil følge i dit spor, Michael. Men, det er også det, jeg er mig, der udtaler for mig. Og der vil komme en normalisering af det her efterfølgende, men det er meget almindeligt, når man kører de her foretegningsemissioner, der sker lidt udvikling i den periode, du kører, og så når vi slutter, så bliver den her midlertidige aktieklasse, den bliver sammenlagt med eksisterende, og så har vi en normal aktiehandel igen. Ja. Men man kan ikke sige noget om, om det er T-retterne, der lige nu der handler rigtigt, eller om du har fået et godt tilbud der, eller om det er aktien, der handler til den forkerte pris i forhold til, hvad der kommer ud. Det er der ikke et korrekt svar på, og du kan se begge dele. Du kan både se, den stiger op til, og du kan også se, den falder ned til det, som T-retterne handler sidste dag. Det korte svar er desværre, at det er et af de her mærkelige fænomener i aktiemarkedet, hvor man mener, at det skal være så perfekt, og det er det ikke, og der er ikke et rigtigt svar.
Og i sidste ende, så skal man jo vælge at gøre det, man tror på som, som investor og aktionær. Jeg tænker fra det her måske lige at tage den, den tidslinje, som vi arbejder med. Vi er jo godt i gang med det i øjeblikket, så de første på datoer kan vi godt hoppe væk fra. Men måske til at starte med at sige, at det her det er, det, det er den officielle tidsplan, som vi arbejder efter sammen med, med både Nasdaq og med VP. Men det er også vigtigt at sige, at de enkelte banker kan godt have nogle, nogle deadlines, der ligger før. Altså, at, at nu står der her, at rights trading period lukker den 20. september. Altså på, på mandag, hvor det er sidste chance for at handle med fortegningsretterne. Og så ligger der en, en tegningsperiode for nye aktier, der lukker den to dage senere, den 22. Og det kan altså godt ligge tidligere i de enkelte banker. Jeg har set nogen, som, som vil, vil have et, det svar, hvis man ønsker at købe flere tegningsretter. Det vil de have allerede den 17. eller sådan 16. Så, så derfor er det igen vigtigt, læs det, der er kommet fra, fra ens bank. Gå op og kigge det på det, der plejer det også at stå på, på det her. Men, men i hvert fald læs den, den meddelelse, der er kommet fra banken. Har du ikke modtaget en, så vil du tage fat i min bank for at høre, hvad er deres deadline. Så er du i hvert fald ikke kommet for sent ind på det her. Og jeg kan kun anbefale, at har man taget en beslutning, enten at tegne eller ikke at tegne, så eksekverer på den, fordi det, det vil være ærgerligt at miste bare på grund af, at det er en deadline, man, man har glemt. Og der er, der er ret skarpe skæringer på det her. Det er ikke noget, man kan, man kan genåbne for bagefter. Men egentlig, vi er godt og vel midtvejs i vores tegningsperiode nu, og den slutter så i start af næste uge, som man kan, kan se her. Og det gør selvfølgelig, at så bliver det helt eksekveret, og der er noget, noget proces med, at hvis der for eksempel bliver behov for, at garantistilleren skal på banen, jamen så kommer det til at ske i, i de dage efterfølgende, så vi igen kommer tilbage til at, at ramme det her fulde proveny på de, på de 147 millioner. Og så i slutningen af måneden, omkring 29. så bliver aktierne lagt sammen. Det vil sige, at det er vores stammeaktier, vores eksisterende aktier og de nye, de bliver lagt sammen. Og så fortsætter handlen under vores eksisterende børskode, som om. Nærmest som om intet var hent, for at se for, nu er der nogle flere aktier. Var der noget, jeg glemte, Michael? Nej, jeg tror, vi har været sådan meget godt igennem det. Du ved, det er ikke verdens nemmeste område, det her. På trods af, at jeg har arbejdet 20 år i branchen, så ja, de første 5-6 år, der foldede jeg selv rundt i det her. Altså, du ved, så jeg synes egentlig, vi kom meget godt rundt omkring. Og det helt rigtige svar, det er nemlig at tage et valg før nogle af de her deadlines, fordi de er nemlig forskellige fra banker til banker. Man skal passe på med at tro, at nu kan jeg lige købe nogle tegningsretter til sidst, eller gøre et eller andet, eller udnytte det, og så opdager man desværre, at bankerne har en anden deadline, alt efter hvilket handelssystem det er. Så det er, at man skal ind lidt og tage det her valg. Kan lige så godt tage det nu og vælge det her, for man skal passe på med at gå for tæt på deadlinesne i forhold til den her officielle kalender, fordi din bank har noget andet, så det er måske der, jeg har set flest problemer i det her. Præcis. Men altså, fokus på de tegningsretter, man har fået, hvis man er aktionær, og læs det, der er kommet fra banken, så er der også mulighed for ind på vores semesterhjemmeside, greenm.dk, der har vi også lavet en sådan lille kondenseret udgave af nogle af de her informationer. Der ligger hele prospektet selvfølgelig også til gæld, hvis man vil læse videre der. Og så ved jeg ikke, om der er en, der lige er i gang med at skrive, og der er jo også en lille... Ja, der er en gang med at type, så skulle vi ikke lige tage det med. Det kan også bare være, at det er tak for i dag. Men nu får vi lige at se, Anders. Der lå jo sådan lidt i et spørgsmål. Kan man egentlig købe nogle aktier uden T-retter? Altså, du ved, og nu bliver vi rigtig teknisk, ikke? Kan man egentlig bede om at få tegnet, du ved, få lov til at tegne T-ret, altså uden en T-ret? Ja. Ja og nej. Du kan, hvis du, der skelner vi igen, om du er aktionær eller du ikke er aktionær. Hvis du eksisterer en aktionær, så kan du faktisk godt lægge en ordre ind på at købe flere. Lad os nu sige, tage eksempel før, jeg er 10 aktier, dem har jeg jo ikke udnyttet, jeg har udnyttet de 10 retter der og købt yderligere 5. Men hvis jeg nu gerne siger, nu vil jeg gerne have yderligere 10, så kan man faktisk godt lægge en ordre ind på det via sin bank. Der ligger faktisk også på vores investorside, ligger der en formular, man kan bruge til det, men ellers kan banken også hjælpe.
så kan man som aktionær komme ind, og der er man faktisk i den restallokering, der måtte være til sidst, hvis ikke alle aktier er tegnet, så bliver man faktisk stillet som eksterne aktionær foran den eksterne garantistiller, i det tilfælde Bankinvest. Det var, hvis man er aktionær, så er der altså mulighed for at lægge ordre på mere, men der skal man igennem sin bank lægge den ordre. Hvis man ikke er aktionær i forvejen, så er det faktisk teknisk umuligt, fordi der er det den garantistiller, den eksterne garantistiller, de kommer først. Og i og med, at de har garanteret at tage resten, så er det ikke muligt. Så hvis ikke man er aktionær, så er den eneste vej ind, hvis ikke man vil købe vores normale aktie, det er altså ved at gå ind og købe tegningsretter på markedet. Så det sidste spørgsmål, hvad sker der med de aktier, der ikke bliver solgt? Jeg tror måske, hun mener, måske de tegningsretter, der ikke bliver udnyttet, og der har du allerede svaret en af dem, kan man faktisk prøve at se, om man ikke... Det er en væsentlig ting. Altså, det er klart, at hvis vi når til en periode, hvor der stadig er nogle tegningsretter, men der er ikke nogen, der vil købe dem, så de simpelthen ikke bliver solgt. Det er dem, som garantistillerne så går ind og tegner aktier for. Men selve tegningsretterne, de er så værdiløse. Altså hvis ikke man har solgt dem eller udnyttet dem i tide, og der ikke er nogen, der vil købe dem til sidst, jamen så forsvinder de, og så har man mistet rettigheden. Ja. Og det er så dem, som garantistillerne går ind og køber aktier for. Og det er mere, altså hun spørger om aktier, og det er jo, at der bliver sådan set ikke solgt nogen aktier, der bliver ikke udstedt nogen aktier her. Altså alle er garanteret, du ved, det er tegningsretterne, der kan forsvinde, og så kan man enten som privat aktionær, allerede eksterne aktionær faktisk bede om, uden en tegningsret og få lov til at tegne til de her 100 kroner, eller også så går garantistillerne simpelthen ind og samler resten op og tager de aktier. Så det er jo lidt det her med, at som du sagde, I er helt sikre på beløbet. Du ved bare ikke, hvor meget jeres eksisterende eller jeres nye investor, Bankinvest, skal ind og gøre det her, eller hvor meget de eksisterende aktionærer har udnyttet deres tegningsretter eller solgt dem til nogen, der ønsker at udnytte deres tegningsretter. Det er det billede, man ikke kender, når det er det, men totalsummen og hvor mange nye aktier, der kommer, det er det, det er. Jeg håber, det var det, der var nogenlunde spørgsmål til de sidste spørgsmål, og så der er en der. Så kan jeg måske lige gentage igen her, der er altså de her muligheder for at skrive sig op til nyheder. Hvis der dukker et spørgsmål op efterfølgende, så er man også meget velkommen til at skrive til mig. Min e-mail står her, aw@greenmobility.com, hvis ikke man kan finde oplysninger andre steder. Der er en, der skriver lige nu, Anders, så ved ikke, hvad vi lige skal se, om vi skal nå at tage det sidste med. Det er jo i anerkendelse af, at det her det er meget, meget kompliceret. Gerne. Så hvis man har en aktie i dag, kan man byde på for eksempel 10 overskydende aktier via den omtalte formular. Altså det her med, at du ved, at hvis man har været eksisterende aktionær, så kan man sådan set gå ind og byde uden at have tegningsretter. Og det er det, spørgeren her gerne vil have bekræftet. Og det, ja. Jeg tror bare, det, ja, vi skal bare lige præcisere, at hvis, når der, vi snakker om, at man har aktier i dag, altså, så er det stadig den samme skæringsdato, vi skal... Hvis du har aktier per 6. september, det er det, der er i forhold til foretagsinstitutionen, er defineret som en aktionær. Men hvis man har det, så kan man gå ind og lægge ekstra ordre. Ja. Men det her lille mand, du kan ikke købe ind i dag og få lov til at tegne. Nej, der ligger du ekstra ordre. Så ligger du der ind foran de andre, og det er ikke det, man ønsker. Men hvis du havde den 6. har solgt dine tegningsretter, fordi du måske ikke ønskede at tegne og har ombestemt dig, jamen, så kan du prøve at se, om der er nogen, der ikke udnytter deres tegningsretter. Det er præcis. Så fik vi det med, Anders. Nu tror jeg, så lukker vi ned, før vores hjerne brænder sammen. Og siger mange tak for gode spørgsmål. Og tak til Anders for at prøve at hjælpe os igennem noget meget, meget kompliceret noget. Så tak til alle. Det var fint. Tak til jer alle sammen. Fortsæt god dag.